Hvordan skal produktionsskolerne nu få lov, eller få det her til at hænge sammen? Hvordan skal de få råd til det her med de her markante besparelser på deres levebrød? Ja, de kan jo tage banklån. Ønsker nogen udtalelser om lovforslaget? Da det ikke er tilfældet, går vi til afstemning. Der stemmes om lovforslagets endelige vedtagelse. Og afstemningen er sluttet. 52 stemte for, 50 imod. Lovforslaget er vedtaget og vil nu blive sendt til statsministeren.